Flex er et oplagt produkt til ømme bløde maver, og den er virkelig nem at påsætte. Det første du gør, det er, at du folder posen op, og så fjerner du beskyttelsesfolien. Når du skal sætte posen på pladen, så styrer du efter den turkise ring, du kan se, og så stryger du lige så fint posen på. Derefter så placerer du fingrene under flangen og klæber posen fast. Nu sidder den sikkert fast. Når du skal tage Flex af, så tager du fat i det turkise øre, og så holder du igen på flangen, og så trækker du lodret ned, indtil du får posen af. Flex er en sikker kobling, og den er som sagt virkelig velegnet til ømme og bløde maver.